Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. En af mine gode venner hedder Eskil Ebbesen, og du kender ham helt sikkert fra Guldfjeren. Han var en af de super seje jernmænd for den her OL-robåd Guldfjeren. Og jeg kan huske, for nogle år tilbage, der hang vi rigtig meget ud. Vi coachede hinanden, sparrede med hinanden og trænede lidt med hinanden. Og jeg kan huske, at der var en dag, der fortæller han mig noget, som jeg synes er ret fascinerende. Og satans, der er hunden overalt, mand. Nå, der sagde han noget til mig, der var ret fascinerende. Og det var, at jeg spurgte ham, hvad er en af hemmelighederne bag din succes? Og så siger han til mig, prøv at forestille dig, hvis jeg deltager i en rokonkurrence, og jeg lige pludselig taber med, lad os sige, 10 cm, så vil jeg ærge mig helt sindssygt meget over. Nå. Spændende med de hunde. Det er lige meget, hvor fanden jeg kommer, så er der hunden overalt. Nå, jeg fortsætter sgu bare lige. Jeg overgår ikke klippe den her. Han sagde til mig, prøv at forestille dig, hvis du for eksempel taber med 10 cm på, i en eller anden konkurrence, så vil jeg simpelthen ærge mig gul og blå over, sagde han så. Så vil jeg ærge mig gul og blå over, hvis jeg vidste med mig selv, at ugen i forvejen, der havde jeg kun givet mig selv 80% af min max. Så prøv at forestille dig at vide, at hvis du havde givet dig 100% til træning, i stedet for 80% eller 90%, så havde du måske vundet den her konkurrence. Og den der tanke om, at hvis man ikke giver sig 100%, så er der en risiko for, at man bliver slået med 10 cm, den skærer altså i hjertet. Så det var en af de tanker, som jeg kan huske, der drev ham rigtig meget. Så det der med at sige, husk nu at give dig selv 100% hver evig eneste gang, du skal lave noget. Fordi når du giver dig 100%, så kan du i hvert fald ikke stå bagefter og sige, ah shit mand, jeg skulle bare have givet mig noget mere. Så er du gået all in. Men det betyder altså også bare, at hvis du lige giver dig selv 2 eller 3% hver evig eneste dag mere, end du gør nu, så får du altså sindssygt gode resultater. Der er i hvert fald statistisk set en rigtig god sandsynlighed for, at du kommer tættere på OL-guldet inden for det, du laver, end hvis du kun giver dig 80%. Så hvor meget giver du dig hver dag? Det kan du stille dig selv spørgsmål. Jeg giver mig 100% nu. Kom så.